Lovely when it's sunny. Hej og velkommen til Første B News. Mit navn er Ole Bensen. Vi sender direkte fra Frederiksberg HF. I aften skal vi snakke om følgende emner: Britternes dobbeltspil og oprettelsen af Palæstina-mandatet. Britternes dobbeltspil. Under 1. verdenskrig havde britterne 2 aftaler. Den ene var med araberne. Her indgik britterne en aftale med araberne, fordi de ville øge muligheden for, at de allierede, som var Rusland, Frankrig og Storbritannien, ville vinde krigen, så de kunne få indflydelse i Mellemøsten. Den blev kaldt Hussein-McMahon-aftalen. De begge havde interesser om at vælte det osmanniske rige. Den anden aftale var med Frankrig og Rusland. Aftalen gik ud på, at efter de havde vundet krigen, ville de dele det osmanniske rige op imellem sig. Aftalen blev kaldt Sykes-Picot-aftalen. Rusland opdagede, at britterne kørte dobbeltspil, så de afslørede dem. Men araberne fortsatte med at kæmpe på britternes side, selvom de gik bag om ryggen på dem. Aftalen fandt på plads i 1916 og blev afsløret af russerne efter 1917. Nu vil jeg gerne snakke lidt om Palæstina-mandatet. Palæstina-mandatet. Efter at have vundet krigen, fik Palæstina status som britisk mandat i 1922. Selvom britterne havde en aftale med araberne, udvalgte de en højkommissær med jødisk afstammelse, som hed Herbert Samuel. Under krigen havde britterne en aftale med jøderne, som blev kaldt Balfour-aftalen, som gik ud på at støtte oprettelsen af et jødisk nationalt hjemsted i Palæstina efter krigen. Aftalen blev indgået i 1917. Jeg vil nu læse et uddrag fra Balfour-erklæringen op. Hans Majestæt regeringen ser med velvilje på, at der i Palæstina oprettes et nationalt hjemsted for de jødiske folk, og den vil efter bedste evne bestræbe sig på at lette opnåelsen af dette mål. I det klart underforstås, at den intet foretages, som vil være i strid med de bestående ikke-jødiske samfund, borgerlige og religiøse rettigheder i Palæstina, eller med de rettigheder og den politiske status, som jøder nyder i noget af andet land. Så er der de allierede, som vandt krigen, fordi britterne havde mange hemmelige aftaler og gik bag om ryggen på araberne. Det var grunden til, at de vandt krigen. For i aften, tak fordi I så med på Første B News. Ja. Så er vi i gang med nogle ting, ikke? Altså, de andre skulle lige smule, ikke? Altså. Hvor kom jeg fra, men ja, jeg er bare omkring, altså. So lovely when it's Prøv igen. so lovely when it's sunny. Velkommen til Første B News. Mit navn er Ole Bensen. Vi sender direkte fra Frederiksberg HF. I aften skal... Du skal være klar med iPhone. Yes. Lad os lige se, om vi kan klippe. So lovely when it's sunny. Hej, velkommen til Første B News, men... Tag dig så. Nej, du kan godt. Prøv at bare. So lovely when it's sunny. Velkommen til Første B News, mit navn er... Hvorfor skal man ikke gøre det? Jeg er svært, du bliver ved, så mener du så. So lovely when it's sunny. Hvorfor griner jeg? Jeg havde en mime. Nu vil jeg gerne snakke lidt om Palæstina-mandatet. Snakke lidt om Palæstina-mandatet. Så jeg lige sammen med. Nu vil jeg gerne snakke lidt om Palæstina. Jeg vil tage sammen, hvis vi er færdige. Jeg er ikke begyndt lige nu.